Hey, hey homie, tjek det ud. Det er cool, du slipper til mig og giver mig 5 svin. Sig tak for sammen der og respekt og alt det. Men lad være at behandle mig som en eller anden fucking stjerne. Eller en kendt, som om det var en kvalitet i sig selv. Hvis du ved, jeg mener, for jo, det kunne have været dig, der var mig. Det kunne have været dig, der dedikerede dit liv til at underholde folk og drikke sig stiv. Det kunne have været mig, der tog den sikre rute og sad og var gammel og fed, når det kan putte. Det kunne have været dig, der elskede ord så meget, at du ridsede den ind i skolens bord. Det kunne have været mig, der skrev mine stile og holdt mig til emnet og fik krydser og pile. Det kunne have været dig, der tog ud i verden. Det kunne have været dig, der følte nerven i smerten. Og det kunne have været mig, der blev en stor betjent. Det kunne sågar have været mig, der gerne ville være kendt. Det kunne have været dig, der var overvåget. Det kunne have været mig, der betalte i toget. Men det burde være dig, der forstod, at livet er et spørgsmål om valg og ikke er givet. Det kunne have været dig, men du greb aldrig chancen. Jeg havde en kone, jeg elsker. Det kunne have været dig, der scorede fisse til fester. Og det kunne have været mig, der gik hjem bagefter og sad i familiens skød og var verdensmester. Det kunne have været dig, der tog stoffer for at klare det. Hvis du vil have mit job, så siger du bare til. For det kunne have været dig, der var mig, og det er det. Det er derfor, du kan kende dig selv i printens værde. Det kunne have været mig, der ville have en autograf. Det kunne have været dig, der tog den og gik derfra. For jo, det er ikke mit job at stå til rådighed i tid og utid for din meningsmiddel modighed. Når journalisterne kommer og interviewer mig, når jeg står på scenen, må du hjertens gerne bruge mig. Men indtil da, så husk at livet er et spørgsmål om valg og ikke at give. Det kunne have været dig, men du greb aldrig chancen. Har du bollerne til at stå distancen? Prøv at vente den, se dig selv i spejlet. Det er kun din egen skyld, hvis du mener, du har fejlet. For livet det består af valg og konsekvenser. Og der er ingen trøste præmie, hvis du venter. Men tænk lige først over, hvad du går ind til. Det er dit liv, din kamp, homeboy, vente. Det kunne have været dig. Det kunne have været mig, der stod og rev dig i ærmet. Det kunne have været dig, der var Robert Hansen og flækkede næbbet på ham der stikker svansen. Det kunne have været dig, men sådan er det bare ikke. Så lad mig være i fred, du sutter bare pik. Men lige groupie og giver mig kvalme. Og det får fandme også klamuren til at falme. Så lad være at opføre dig som en nøgentøjde. Det er cool, hvis du tæller til mig i øjenhøjde. Giv 5, sig tak for sangen og god vind. Jeg står selv og jubler, når to de klapper to ind. Det er fint at være fan, men slip en pitch, dog. Smid over og generer dem for Big Brother. Og når du gør det, mind dem om, at livet er et spørgsmål om valg og ikke er givet. Det kunne have været dig, men du greb aldrig chancen. Har du bollerne til at stå distancen? Prøv at vente den, se dig selv i spejlet. Det er kun din egen skyld, hvis du mener, du har fejlet. For livet det består af valg og konsekvenser. Og der er ingen trøste præmie, hvis du venter. Men tænk lige først over, hvad du går ind til. Det er dit liv, din kamp, homeboy, vente. Yeah, det kunne have været dig. Shout out til min homie Simon Juhl Jørgensen der, til Robert Hansen og til Jon og alle andre, der rydder fucking forsiderne der.